Velkommen til Africa News. I denne uge vil vi have fokus på Zambia. I denne udsendelse vil vi have fokus på Kinas økonomiske interesser i Zambia. I de seneste år har Kinas investeringer i Zambia skabt grundlag for økonomisk vækst. Dette kan blandt andet ses på den stigende BNP, faldende arbejdsløshed, en positiv handelsbalance, faldende inflation og den øgede velfærd, der er i Zambia. Den økonomiske vækst i Zambia har de seneste år haft en stabil positiv udvikling. Siden 2002 har den gennemsnitlige årlige udvikling i BNP været på 5,7%. Dog har udviklingen de seneste 3 år været med de højeste vækstrater på 7,6, 6,6 og 6,5%. Hvorimod i 2002 lå den økonomiske vækst på 4,2%. Det vil altså sige, at Zambias økonomiske vækst har været på sit højeste de senere år. Hvis man ser på Zambias arbejdsløshed over den seneste 10-årige periode, har de oplevet et fald på helt op til 65%. Zambias handelsbalance har siden 2004, hvor den lå på minus 181 millioner amerikanske dollars, udviklet sig kraftigt. I 2011 var den steget 169 millioner dollars, hvilket svarer til en stigning på 150%. Inflationen i Zambia er faldet markant fra 2002 til 2011. I 2002 lå inflationen på 21%, hvorimod den i 2011 lå på 8,7%. Den øgede velfærd, Zambia har oplevet, har været positiv for Zambias økonomi. Dette skyldes blandt andet, at der har været en øgning i infrastrukturen. Derudover har den politiske forbedring også styrket demokratiet, hvilket har medført til, at landet har oplevet, at der har været langt mindre korruption end førhen. Zambia har tiltrukket over 300 kinesiske virksomheder, som har genereret arbejdspladser til 50.000 af de lokale. Vi vil nu vise et klip fra African Business News, som interviewer den kinesiske ambassadør i Zambia. Klippet omhandler de økonomiske relationer, der er mellem Kina og Zambia. Den kinesiske ambassadør nævner, at de 300 virksomheder, som Kina har rykket ind i Zambia, har skabt 50.000 arbejdspladser til de lokale. Zambia har også et overskud med samhandel med Kina. Kina har også tilbudt, at 60% af de varer, der bliver eksporteret fra Zambia til Kina, vil blive gjort toldfrie. Det gavner Zambia, da det giver et større overskud. Zambias eksport er derfor også steget, og det har øget samhandlen med Kina. Dog er der lidt problematik omkring arbejdspladserne, fordi kineserne selv medbringer en del arbejdskraft. Han nævner også, at det er de kinesiske virksomheder, der betaler den bedste løn, og derfor mener han altså, at de kinesiske investeringer i Zambia er til Zambias fordel. Efter et kort indslag omkring nykolonisering vil vi fortsætte aftens program med debatten. Så bliv hængende. What is neocolonialism? Let's take Ethiopia. It has 120 million hectares of land, 80 million people, a favorable political environment, excellent climatic conditions for farming, and sufficient water. What more could anyone want? Recently, this area has been making big money, but not for the Ethiopians. Asian investors are sweeping through Africa to secure land, harvests, and revenues for themselves. Let's take this Indian, for instance. He leased over 400,000 hectares from the government, an area almost as large as Dubai, to grow this, this, and this. He negotiates with the government, suppliers, and customers. In Ethiopia, the conditions are ideal: low lease prices and cheap labor. The Africans lack the necessary know-how, which means the Indians are cultivating the land in Ethiopia using American tractors. Here, all the land belongs to the state. Over the next few years, the government plans to permanently lease 3 million hectares of land to investors, and that in a country that prides itself on having never been colonized. It is ironic that foreign investors are making profits growing foodstuffs in a country where every second person is considered undernourished. But who will benefit the most from these natural resources? The investors? Or will it bring wealth and knowledge to the Ethiopian people? The potential for development is enormous, but so are the risks. The new race for the fertile land of this continent is already in full swing. God aften og velkommen til debatten. I aften har jeg 2 gæster med mig i studiet. Kasper Le Torp fra Syddansk Universitet og Lasse Bagholtz fra Copenhagen Business School i København. I studerer begge to i international økonomi,
Kasper, du har speciale i afrikansk økonomi, og Lasse i kinesisk. Og i aften der skal vi snakke om Kinas økonomiske relationer i Afrika med fokus på Zambia i Sydafrika. Mit første spørgsmål til jer i aften, det er, hvordan synes I, at kinesernes indtrængen i Zambias økonomi har påvirket Zambia, hvis man ser det fra et makroøkonomisk perspektiv? Ja, den vil jeg så gerne starte på. Jeg mener, at Kinas indtrængen i Zambia har været et kæmpestort problem. Eller der har ikke selve indtrængen har været problemet, fordi det har der selvfølgelig også båret frugt på nogle punkter. Men der er alt for mange problematikker ved det her. Fordi for eksempel så kommer Kina og åbner deres kæmpe fabrikker og udvinder deres råstoffer, men de bringer jo selv en arbejdskraft med. Så derfor så er det jo ikke Zambias lokale, der ligesom får noget ud af det her. Det er jo Kina selv, der kommer for at få en fortjeneste. De kommer jo ikke for at hjælpe Zambia. Og det er der, jeg synes, at der ligger en kæmpe stor problematik. Det er der, vi allerede vil sige nu, at kineserne de har genereret 50.000 arbejdspladser allerede nu. Det med, at vi selv bringer arbejdskraften ned, det er jo for, at de etablerer os og lige lærer de zambianske folk op. Vi kan så se på afsløsningen, at den er faldet med 65%. Det er jo så ikke kun jeres fortjeneste. Det viser jo så, at det har haft en effekt, at kineserne har skabt nogle arbejdspladser ned. Du kan også se på alle de økonomiske nøgletal. De er faldet, siden Kina trængte ind i landet. Det viser jo også, at vi hjælper dem. Jamen det er jo ikke alt, der er blevet påvirket positivt af det her. Hvis du kigger på BNP, eksport, importen, alt blevet påvirket positivt. Jamen nu kan man så for eksempel sige, når du tager det med handelsbalancen med importen og eksporten, så kan du sige, ja, Kina har ligesom været med til at øge Zambias eksport for eksempel. Men det hjælper jo så ikke, at deres eksport stiger, når det ligesom er til alt for lave priser, når de går ind og fører den her transfer pricing. For eksempel, der har været eksempler med mange af de store virksomheder, som netop går ind og fører det her med at oprette et datterselskab i eget land, for at sælge det for billigt tilbage, for netop så at selv sælge det videre alt til 100 gange priserne, netop så det er Kina, der får fortjenesten, og ikke de Zambia, eller Zambias lokale. Så det er jo ikke Zambia, der får fortjenesten, det er jo faktisk Kina, der går ind og får fortjenesten. Der vil jeg gerne høre, hvor dine kilder er fra, fordi at det er rigtig nok Glencore og transfer pricing, men det har Kina ikke gjort endnu. Faktisk så vi har kommet det tilbud, at 60% af al den eksport, der går til Kina, kunne være toldfrit, så Zambia de kunne tjene på det. Jamen jeg mener stadig, at du kan komme med, hvad du siger, men derfor så kan du stadig ikke komme udenom, at Kina har, også de store kinesiske virksomheder har også ført det her transfer pricing. Det kan du så ikke. Du har ingen konkrete kilder for det, så... Jeg kan ikke komme med nogen konkrete... Jeg synes, vi skal til at komme videre med andet spørgsmål fra i aften i stedet for. Så vil jeg gerne spørge jer om, mener I, at der kan være flere former for barrierer mellem Kina og Zambia? Ja. Som for eksempel de kulturelle eller politiske barrierer? Der vil jeg gerne pointere, der er netop, det er her den helt store problematik ligger. Fordi økonomisk set, kan man godt nogle gange komme ind og sådan ligesom, du kan godt løse økonomiske problemer. Det, altså, har du penge, kan du klare det. Men du kan ikke komme ind og for eksempel skabe den arbejdsmoral, eller den form for strukturering, der er på en arbejdsplads, som der er i Kina. Og det er jo der problemet ligger, at for dem, de lokale i Zambia, de er jo ikke vant til at arbejde på den måde, som de store kinesiske virksomheder kræver af dem. Eller de små landfarme, eller hvad det nu end er. Alle de kinesiske arbejdsgivere, de går ind og skaber nærmest selv, man kan ikke sige med vilje, men de kommer fra et miljø, hvor at arbejdsstrukturen er helt anderledes. Og derfor så skaber det jo de her konflikter mellem arbejdsgiver og arbejdstager. Og derunder så ikke nok med, at de ikke kan snakke sammen. Det er første problematik. Men derudover sætter de også ned på dem. De behandler dem dårligt. Og der er jo mange eksempler på, at de netop bliver behandlet som om, at de er ingenting. Som om de bare er noget, der kun bliver brugt til at få gjort arbejdet. Og derefter så, ja, hvad fanden, smutter der ind i svinget, så er det det. Så de fysiske forhold for de her arbejdere er jo også elendige, fordi at netop kineserne ser ned på dem. Ja, det er jo så fordi, at det er et forholdsvis nyt samarbejde, det her. Og der er jo store miljøafstande mellem de her to lande. Det er du fuldstændig ret i. Men det skal jo lige gå noget tid, før man lige kan få samarbejdet ind. Og jo flere kinesere, der kommer i landet, jo flere, der vokser op i landet, jo bedre bliver samarbejdet jo. Men du mener så, det er okay, at der er nogen, der smutter i svinget imens? Eller er nogen, der har rigtig dårlige forhold? Dårlige forhold vil jeg nu ikke kalde det, eftersom at kineserne giver folket i Zambia den højeste løn, plus gode arbejdsforhold. De har jo ikke gode arbejdsforhold. Hvor er dine kilder? Du spørger, hvor jeg har mine kilder fra. Der er et eksempel her for nogle få år siden, hvor en kinesisk ejer af en farm, han var ude at skyde efter sine medarbejdere. Altså hvis du kalder det et gode arbejdsforhold at slå sine egne medarbejdere ihjel. Altså der var jo en, der døde under det her. Han skød ikke engang. Det var ikke fordi han advarede dem. Han decideret skød den. Flere sårede og en, der blev dræbt. Det er jo klart, at han skyder dem jo. Arbejdsgiveren følte sig troet jo. Ja, nu vil jeg gerne vise jer et klip, der har relation til de to første spørgsmål. Så hvis I lige kigger med herover. Çıkarım.
Ah, who told you about useless? Huh? 他今天拉肚子来，到今年3月多了，快去开始拉肚子了，来的现在放这的，谁拉肚子？ Huh? No, it's not me. You go outside 35 minutes, come back. Not 35, Bwana. It was only 10 minutes when I went to the toilet. No, I charge you a money. 来的现在放谁拉肚子？拿 Bwana, we've worked there. Not like this. 厨子拿了， Before 14 hours, you do what? 切给来 You 的， start the working like this. 切给来的，拿拿切给。 From pig. Ja, nu hvor I så har fået set det her klip, hvad synes I så om det? Jamen, jeg synes, at det bare er et fantastisk bevis på, hvad jeg sagde tidligere om, at de har dårlige arbejdsforhold. Hvor ser du dårlige arbejdsforhold henne? De kan da bare arbejde ordentligt. De kræver noget disciplin her for at arbejde der. Jamen, sådan er strukturen jo ikke her. Sådan er Zambias forhold jo ikke normalt. Så. Men ja, Så tjener de jo heller ikke Zambias højeste løn jo. Ja. Ja, det sidste spørgsmål, jeg har til jer i aften, det er, der har været meget snak om nykolonisering, efter at Kina har indtrængt i den her økonomi i Zambia. Og hvad mener I om det? Jeg vil sige, at det er tydeligvis ikke en ny kolonisering, eftersom at Kina har hjulpet folket i Zambia med at skabe bedre økonomi og bedre arbejdspladser. Men hvis man tager hurtigt et kort kig på betegnelsen for, hvad er kolonisering, som jo så vil være nykolonisering, efter Afrika tidligere har været kolonier, men det er, går du ind og køber områder i et land, så har du ligesom købt dele af Zambia. Det kan du ikke benægte, fordi det har de store kinesiske virksomheder gjort. Og derfor så er det jo en form for kolonisering. Det kan du ikke komme udenom, eftersom de har købt områder i landet. Det er jo rigtigt, vi har købt. Vi har ikke bare taget dem jo. Det ville jo være fuldstændig etisk forkert jo. Jamen derfor så kan man jo stadig ikke komme ind og sige, at hvis jeg betaler jo trods alt penge for at få landet. Ja, vi tager dem jo ikke bare. Jamen, så hjælper vi det. Om du betaler penge for at komme ind i landet, så er det jo stadig en form for kolonisering. Jeg vil jo ikke sige, hvis jeg går ind i Kina og køber en del af Kina, så har jeg jo stadig sat mig som en koloni. Det er stadig, jeg har købt. Stadig ingen koloni jo. Vi kommer ned for at hjælpe, vi tager ikke landet, vi flytter ikke derned. Jamen, ja. Det er jo så din holdning. Men jeg mener også, at det endnu værre er, at der er den her store korruption mellem de kinesiske virksomheder og regeringen. Og derfor så igen skaber det faktisk næsten helt over imod imperialismen. Fordi de faktisk går ind og køber jo for det første områderne, hvor de så bagefter bestikker regeringen for netop også at få politisk indflydelse. Sådan så de simpelthen prøver faktisk, eller Kina prøver at komme ind og overtage landet. Det er jo det, de stille og roligt gør ved at tage det step by step. Jamen nu er korruptionen jo faldet i Zambia. Siden 2005, hvor den lå langt over 100 pladser, så er den faldet helt ned til 88 nu i år 2012. Jamen du kan da stadig ikke, fordi du kigger på en korruptionsranking, så kan du da ikke se, om de er et korrupt land eller ikke er et korrupt land. Jeg siger bare, at den er faldet, mens Kina har været der. Ja, men imens Kina har været der, derfor kan Kina jo stadig godt have været dybt korrupte, eller hvad, med til at skabe korruption i landet. Selvom den er faldet, kan de jo godt være en del af det. Ja, hvad er det del af til at få den til at falde jo? Jamen, det er de jo ikke. De er jo indenfor, de kommer. Det er igen din holdning. Det må du selvfølgelig selv om. I skal i hvert fald have rigtig mange gange tak for i aften. Tak. Mange tak for jer.